i dag har vores naboer klippet hæk, og nu skal jeg lige vise jer noget. For se, den er klippet hertil, og skæld går her, men alligevel så er de faktisk klippet over skæld. De kan nemlig ikke lide at se den blomstre, så de har klippet hæk. I år har de dog ikke klippet ned af vores side, og det er simpelthen fantastisk. Det plejer de at gøre. De der mærkelige naboer, vi har. Så ja, men og vores, den kan godt vente til efter Sankt Hans. Til efter den har blomstret. Der er den lidt så smuk.